Super blært. Steg. Du dræbte min rosa. Slam, mand. Læg der. Der sidder nede i pæt. Skøn. Bare en cheater. Ja. Mod Niels og Pyjamas, de havde 3, der er erstattet. Ja, så okay, så vandt de den rige. Må du kraften med fanden? Han er bag dig, bag dig. Jeg reddede dit skin der. Det er godt 3. Hvor mange tilbage så er det? Skør. Ja, jeg står. Midtdreng. Ikke meget mere. Hvor mange? De er døde. Jamen, jeg kunne ikke stoppe. Nu skal I stoppe med det ved vejen for mig, for mig dræbt. Kan I lave den? Der er en ramp. Bomb is now abandoned. Hold da op. Nice. Klokken er meget. Jeg tager en halv time at gå derned. Der er han den sidste er outside, tror jeg. Hvorfor siger du ikke outside, når der er begge to outside, du? Ja, præcis. Det kan jo stadig ske. Ja, men det er så usandsynligt så. Hvad fanden er det for noget ham der, man? Han bliver sgu da ved med at sidde og knippe os. Ja, men du er AD. Counter ham. Counter-snipe ham. Der er en secret. Der er nogen outside også. Der er noget. Jeg har også en pæk udenfor. Magnus, vil du blive ked af det, hvis du døde nu? Ja, hvis du flykker, var det. Nej! Jeg tror ikke, jeg havde set... dude, det er ikke... nej, sorry. Gør mig yderlig. Jeg flasher. Der var lige begyndt at trashfire der. Er de begyndt at panikke, eller hvad sker der? Jeg synes, de spiller fuldstændig uautoriseret. For helvede! Kæft, det er fedt at køre bør.